United taber 4-1 til Watford. Det værste ved det, det er jo, at vi jo ikke er overrasket over, at det sker. Det ville jo være lækkert, hvis det er meget en overraskelse, hvis man sidder bagefter. Altså selvfølgelig, man taber 4-1. Ja, ja, men det er selvfølgelig overraskende, men det er ikke overraskende, at de taber. Vi har jo set det i hele sæsonen, man har tabt til Aston Villa, man har været helt væk, fået røvfuld Liverpool, taber til City, og hvem man ellers har tabt til. Man kommer altid bagud 2-0, det er som i hver kamp kommer bagud 2-0 eller 1-0. Man kommer altid bagud, og som vi har sagt for 120. gang, det ved jeg ikke, er det 10. video vi laver, 15. video, vi laver, hvor vi må erkende, at Ole Gunnar, han er altså en lalleglad amatør. Ole Gunnar, han er simpelthen så dårlig, ikke? Det må man sige. Altså, det er helt sygt, ikke? De brænder. Vi skal lige starte om i starten, fordi i starten i kampen, for det var helt fucked. Han brænder straffe Samisen, og så er der en Watford-spiller, der løber i feltet for hurtigt, og så er åbenbart også nogle United-spiller, der løber i feltet for hurtigt. Derfor skal den tages om. Han scorer, altså han brænder, og så er der en, så ham der løber for tidligt ind, han scorer så op på posten. Så får det så omspark, og så brænder han så igen Samisen, ikke? Så det kan jeg redde to straffespark, det var flot jo, det er rigtig, rigtig godt, men det nytter ikke noget, det er kun målmanden, der kan noget, fordi de kommer alligevel foran, Watford kommer alligevel foran 1-0, bup! Og så scorer Sar så et fremragende mål bagefter til 2-0. Og så er der pause. Og det er sådan en United standard. Man kommer altid bagud. Og så samler alt, og så skal man bestige et kæmpe bjerg bagefter. Det er jo ikke sådan, man spiller. Du kan jo ikke i hver kamp. Eller altså, næsten hver kamp. Du kan ikke komme bagud hver gang. Hvilken klub er det, vi snakker om? Det er ikke mormors skidesuppe i fucking Danmark-serien, vi snakker om. Vi snakker om Manchester United. Det skulle gerne være en af de verdens tre største klubber, sammen med hvad hedder det, Barca og Real. Det skulle gerne være creme, det der creme. 20 mesterskaber i England. Dem, der har flest mesterskaber i England, det skulle gerne være creme, det der creme. Og hvis det ikke er creme, det der creme, så er det i hvert fald tæt på creme, det der creme. Lige nu, der er vi ude i toilettet, hvor Drake, han har haft diarré og en ordentlig tyndskid på drengen, ikke? Det er det, vi ser på nu. Donny van de Beek kommer ind i anden halvleg, og det i sig selv er et mirakel. Han kommer faktisk, han scorer. Glemmer, han scorer, for det er lige meget. Men at han spiller fremragende, Donny van de Beek, gode afleveringer, dybden, god spilforståelse. Han spiller rigtig godt van de Beek, faktisk. At han ikke starter inden, hvis vi lige kigger... Hvis vi kigger på startopstillingen, han starter ikke inden. Det er Matic og McTominay, der starter inden. Og Matic, han er... Altså, du kan se i FIFA, hvor meget pæs han har i FIFA. Han er så tung i røven, at du ikke fatter det. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor han overhovedet er i klubben. Prøv at spørge alle klubber i Premier League, om de vil have Matic til at starte inden. Der er ikke én klub i Premier League, der vil have Matic til at starte inden. Matic kunne måske spille i Vejle eller et eller andet, og der vil han måske være okay. Men altså, du ved, det er det niveau, vi er på, ikke? Altså, det er helt sygt. Rashford forfærdeligt bliver også skiftet ud. Sancho egentlig, måske Sanchos bedste kamp for United. Det er lidt deprimerende at skulle sidde bagefter og sige, at det skulle være Sanchos bedste kamp. Fernandes, en okay aflevering først her, ellers to afslutninger, han godt kunne have gået bedre. Og Bissaka, han er helt væk på det højre bak. Han er fandme dårlig. Sjov, han er fandme også dårlig. Han er åbenbart, jeg ved ikke hvad, han kører noget hjernerystelse eller et eller andet. Ikke? Og så Lindeløf, han er også skandaløs ringe. Det må man bare sige. Det er han. Og så Maguire-guden, hvis vi går tilbage og kigger på kampen. Maguire-guden får et godt kort, det er hvad det er. Men han så 7 minutter senere får sig en god kort. Og det er ikke noget med, at han redder bolden på stregen med hånden, eller han er nede i en eller anden takling og connecter altså et eller andet sygt lækkert, hvor han skal, han er sådan nødt til at trække den. Bolden kommer tilbage til Maguire, han har fucking meget tid, så begynder han, hey, jeg er Maguire, jeg scorer mod balanceren, så tager jeg lige hænderne ud sådan her, hey man, hvad så haters, hvad så? Han er skandaløs ringe, og så begynder han at drible, taber sig bolden,
Og, så, og i samme bevægelse, han tager bolden, så laver han sit andet gode kort, og så er det rødt kort. Maguire, det er altså anføreren, vi kigger på i United. Han er skandaløst ringe. 80 millioner pund blev han købt for den dyreste forspiller nogensinde. Altså, det er helt sygt. Og så scorer de så to mål til sidst, Watford, ikke? Så, altså, det nytter selvfølgelig heller ikke noget. Maguire United havde okay spil i anden halvleg, de havde et par gode chancer, de godt kunne score på. Men altså, du ved, at Ole Gunnar, han stadig er der, det er helt sygt. Det er ikke kun Ole Gunnar, der er dårlig, vel? Du bliver også nødt til at kigge på ledelsen. Ledelsen har jo ikke fyret ham. Ole Gunnar, han burde slet ikke helt droppet i United. Han er inkompetent, han er ikke god nok. Jeg skal jo heller ikke være træner i United, du ved, vel? Jeg er jo heller ikke god nok, vel? Altså, selvfølgelig skal manden fyres. Det må vi få, altså. De skal spille igen på tirsdag mod Villarreal. Det er om 3 dage, ikke? Der skal spille igen mod Villarreal. Det er altså en vigtig kamp i Champions League. Men nu taber man igen til, altså, det er altså en oprykker, man taber til her Watford. Altså, og hvor ligger man i stillingen nu? Nu ligger man på 7. pladsen. Du har vundet 5 kampe, 2 uafgjort, 5 tabte, ikke? Og Arsenal, så ved, de har ikke spillet endnu. Chelsea vandt, nu er man 12 point efter Chelsea, efter 12 kampe. Prøv at forestille dig, hvad er man så, hvad er man så, når det er færdigt? Hvor mange point er man så efter? Altså 30 point efter, 35 point efter. Det er jo helt sygt, jo. Det er jo helt sygt, det der foregår i United lige nu. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er hjernebødning på næsten alle positioner. Der er måske 2 spillere, hvor det er godkendt. Det er ikke til at leve med. Og husk på, at City har ikke spillet endnu. Liverpool og Arsenal skal spille lige om 2 sekunder. Det er helt sygt, ikke? Tottenham kan overhale United nu, også hvis de vinder. Altså, men man er jo ikke overrasket over, at de taber til Watford. Men du er overrasket over, fordi vi har sagt det så længe, Ole Gunnar, han burde ikke have jobbet. Han burde ikke have jobbet, Ole Gunnar. Det burde han ikke have. Hvorfor har han jobbet? De aner ikke, hvordan de skal spille. De koger rundt. Nu er han tilbage i en firebarkæde igen. Han er tilbage i en firebarkæde igen, hvor han i 2-3 kampe var over i en fembarkæde. Det gør han så ikke mere nu. Nu er han så tilbage i en firebarkæde. Han skifter formation hver evig eneste kamp. Han er spejlblank, at han ikke bruger Van de Beek. Det er virkelig mærkeligt, at han ikke bruger Van de Beek, når man ser på den halvleg, han har ind i dag, hvor han faktisk spiller rigtig, rigtig, rigtig godt. Han har alle mulige løsninger i værktøjskassen, som Fred McTominay og Martin slet ikke har. Det er binegalt. Det er det altså. Det er binegalt, det der foregår i United, ikke? Så vi må lave en video i morgen, hvor vi lige snakker, hvor vi lige runder af det program. Det kan jeg desværre ikke se. Jeg kan måske se City Everton i morgen. Men der er ingen gang, altså du ved, der er ingen gang nogen grund til ligesom at interessere sig for mig. Altså, jeg skal følge selvfølgelig med alligevel, ikke? Men der er ingen gang nogen grund til at interessere sig for, hvordan det går med de her hold herop. Fordi glem de her hold. Nu tager West Ham godt nok i dag. Og til Wolverhampton, men United er, altså det, der er så meget til fat på i klubben. Og det største problem med United, det er jo ikke Ole Gunnar. Det største problem, det er jo Glazer-familien og Woodward, der sidder derop og træffer de her beslutninger. De træffer beslutninger om, at man har lige haft en landskabspause, hvor man på 17 dage eller andet, hvor man ikke har fyret manden. Det man gør, det er, at man giver Ole Gunnar og spillerne, Ole Gunnar har fået en uges fri for at tage hjem og hygge med familien. Det er jo også vanvittigt, at han får fri nu. Altså, kommer hjem og hygge og så videre. Der skal man altså ind på træningsbanen. Jeg ved godt, det er meget spændende. Der skal man altså ind og finde nogle løsninger. Det, der skal ske i United nu, det er, at selvfølgelig skal træneren fyres. Det skulle han også for 2 måneder siden, ikke? Før City-kampen, før Liverpool-kampen og så videre. Det skal fyres, fordi at en ting er, at man taber kampene til Villa og så videre, det er, hvad det er, hvis man spiller ordentligt. Man har en måde, man ligesom spiller på. Du det, du har. Du ved, hvordan du gerne vil spille. At det så måske ikke lykkes, så ligesom, du kan tage noget positivt med. Altså i dag,
der kan man godt til nogle positive ting med for anden halvleg, men når man lige vil tabe 4-1, man taber ikke 1-0, eller man spiller ikke uregjort, vel? Det gør man altså ikke. Og Maguire nede i forsvaret, han er altså også helt, helt fucked. Problemet er, at Varane, han er skadet, og Lindeløf og Bailly, de er ikke rigtig, de er ikke helt støder, vel? Maguire skulle gerne være, guden, ikke? Nede i forsvaret, ikke? 80 millioner. Og han er altså hammerne i den der. Det var hans egen skyld, at han fik rødt kort i dag. Det er Bellingham United. Det er et fucking gamehus. Og Drake sidder her, som er United-fan i 30 år, og sidder og tænker, hvad fanden er det, ser på? Og jeg har sagt i de andre videoer, at det kan kun, det kan godt blive værre endnu. Ikke, hvis han ikke bliver fyret. Altså, vi må gå ud fra, at det er fyret nu. Det må vi gå ud fra. Shit, man, altså. Fuck, man, altså. Ryger, altså, hvornår ryger han, altså, du ved, jeg snakker normalt ikke om at fyre træneren, du ved, så hurtigt, men altså, du ved, man har 12 point efter toppen, man taber, altså, Watford, og det er ikke ufortjent, man taber til Watford i dag, selvom Maguire ikke har fået kort, altså, de spiller bedre, Watford, når de har en god periode i anden halvleg, men i første halvleg, der har United en fucking chance, i en udmærket redning af Ben Foster misen ind i kassen, men United har én chance. United kan tabe til alle hold, og det er lige meget, om det er ude eller hjemme. Husk nu, at der kommer Arsenal og Chelsea lige om lidt, og der, hvis man spiller sådan her, så får man maks 1 point med for de kampe. Chelsea, der taber man 100%, der har man ingen chance. Arsenal, der har man stadig en chance, men Arsenal vil være favoritter i den kamp. Og nu ved jeg ikke, om det er Old Trafford eller hvor det er henne. Så Arsenal vil være favoritter i kampen mod United. Husk nu, Arsenal samme 3 første kampe. Ikke? Altså, ja, det er hårde tider. Vi må se, om han bliver fyret. Altså, fuck, man. Altså, hvad er det for logik, de har op i ledelsen, at han ikke bliver fyret? Altså, hvad sker der? Altså, jeg fatter det ikke. Det må jeg sige. Så ja, 4-1 klæder man Trafford ud på røv og albuer igen. Det er fint nok, der kommer, jamen, en gang imellem ud af ud på røv og albuer. Det er jo, hvad det er jo. Men ja, det er sket før i den her sæson. Hey, GG's. Tak til Ole Gunnar. Forhåbentlig bliver nordmanden fyret nu. Vi skal spørge, vi ikke bruger for mange skældsord, fordi sådan en type er vi jo ikke. Vi snakker jo stille og roligt og pænt til alle, selv når vi er støder lidt i misen. Ikke? Så formentlig, farvel og tak til Ole Gunnar. Carrick og hvem der ellers sidder på bænken, de er alle sammen helt væk. Spillerne bliver nødt til, og de bliver nødt til, de skal have en ny start. De skal have en ny start. Men nu starter vi for 0 igen. En træner kommer ind, vil de spille på hans måde. En træner, der har bevist før, at han kan en vindertype. Ikke derfor, man skulle have Conte ind. En, der har vist før, han ved, hvad han laver. Hvis man gør, hvad træneren siger, så får man succes. Ole Gunnar, han sidder bare og drikker en fucking booster og siger, men jamen, det vi må se, hvad der sker, ikke? Men det ser ud som om United ikke har nogen afløser i kikkerten. Lige så snart der sker noget, jeg følger med i nyhederne alle steder, lige så snart der sker noget med Ole Gunnar, så skal jeg nok lave en ny video med det. Gutters, livet det er fuld lort, men så kan man gå ind på Nemlig og bestille 5 kilo vingummi. Det tror jeg, jeg vil gøre. Hey.